valgte den her linje, fordi at så havde jeg muligheden for at kunne træne mit badminton i Fredericia. Jamen, jeg spiller fodbold. Jeg spiller faktisk ingen steder lige nu, men jeg har spillet i Odense og Vejle og sådan lidt. Og det har du også. Du har spillet i Vejle i hvert fald. Ja, jeg spiller fodbold. Ja, vi har begge to spillet i Kolding og Vejle. Vi valgte idrætslinjen, fordi så kunne vi kombinere skole med vores sport. Og det er bare en sjov oplevelse, at det både er fodbold og skole på samme tid. Så kan man både lære sin sport og sin uddannelse på samme tid. Jeg synes, at det er nogle gode idrætslærer, vi har. Altså, at vi får stillet sådan noget her op. Der er mange handelsskoler, der for eksempel ikke kommer med til DM. Og jeg synes, det er fint, at vi får lov til at have den oplevelse ved siden af vores skole, selvom det måske går ud over vores skoletid. ja, at vi ligesom får chancen til at hovedstille op. Ja. Og så vinder vi selvfølgelig. Når man så bliver meldt til her, jamen, så kan man tydeligt se, at der er opbakning til det. Man får måske lige et spørgsmål på, at om det var en god træning om morgenen. Det er dejligt, at man sådan kan lave en lille rød tråd gennem ens træning og ens skole. For eksempel, når man er heroppe og træner, måske ude og lave lidt styrketræning, at man så ved, at klokken 10, der står der en bus ude foran, og så kan man blive kørt tilbage til skolen, så man ikke selv skal stå med den på skuldrene. Og så er det selvfølgelig dejligt, at der er trænere på, og at man ved, at når man kommer herop, jamen, så er der måske en god træning, noget man kan lave. Og så er det faciliteterne helt top, så det kunne næsten ikke være bedre. Jeg valgte idrætslinjen, fordi at jeg interesserer mig meget for fodbold og elsker at spille fodbold. Og så hørte jeg muligheden med at kombinere fodbold og uddannelse. Oplevelserne på idrætslinjen, der har vi har været ude og rejse nogle gange. Vi har været i Spanien, og vi har været i Polen. Og så har vi været ude og køre noget go-kart. Ude og køre lidt go-kart. Det er dejligt, at man får nogle gode oplevelser med boldlinjen, og man får prøvet lidt, så det ikke bare er skole og skole og skole hele tiden. Jamen, hvad vi har oplevet, vi har været på første år, da jeg gik, og der var vi i Norge og stod på ski. Så har vi været til handelsskole DM, både i indendørs og udendørs fodbold. Og vi vandt udendørs. Og vi har været i Spanien på en slags overlevelsestur-agtig noget, hvor vi skulle lave en masse ekstremsport, som var sådan meget krævende, som man ikke lige var vant til. Og så skal vi skal på skiferie på andet år, så skal vi vist til Berlin på tredje år. Lærerne, de får lidt en anden identitet. Man kan se på dem, at nu går de pludselig op i det. Det gør de selvfølgelig op på skolebænken, men de gør det på en lidt anden måde. De kan være mere venner med os elever, i stedet for bare at skulle være den hårde diktator, der skal stå og sige, at vi skal huske vores lektier og lave det ordentligt. Så kan man komme lidt tættere ind på dem, og man kan opleve nogle sjove ting sammen. Fremtiden, det skal helt klart indebære noget med sport. Jeg vil gerne bare blive ved med at spille fodbold så meget jeg kan. Måske kan det ikke helt lade sig gøre lige så meget, som det er nu, når ens uddannelse begynder at tage lidt mere over. Jeg vil i hvert fald gerne bare blive ved med at spille fodbold.